Tirsdag klokken 4:30 i Bandungbur, Udon Tani. Og vi har de sure miner. Så dem der vi bare være, men vi skal ikke snakke med. Og så har vi lige et par dejlige tulipaner. Dem kan vi godt besøge. De er skønne. I dag har det været funduk, rinden. Altså stille og roligt. Regnvejr i Samplau i Udon Tani. Og det gør jo, at der er små pytter rundt omkring. Og så har jeg lige en speciel måge her. Ja. De er skønne, dem der. Og så kan de sige nogle sjove mågelyde. Den er sgu da lige vinget i det. Det ser ud som, den er vingeskudt. Der er det et eller andet galt med den der. Det er nok en skade. Det er sgu nok en måge, der har fået den skade. Så har vi lidt lavadi. Så var det lidt lavadi. Hvad har vi ellers? Vi har det her fugtige vejr. Det er fandme ikke tørt i dag. Det er det altså ikke. Men altså, det har jo også sin smukke sider, at det lige kommer med vand en gang imellem. Og det er også lækkert lige for luften renset for støv og skidt. Fordi der er ingen tvivl om, når man får sådan en gang vand, som vi har fået her i dag, stille og roligt i rislende vand hele dagen, så bliver der renset ud. Det er sgu også dejligt. Nu er vi ved at være tæt på i morgen. Og i morgen, der skal vi jo til madtest inden i Udon og ned på Phuket. Det bliver fandme skønt. Det bliver sjovt at få noget event gang i nogle ting. Så har vi møllen. Kig nu godt efter, når jeg har den. Møllen drejer en anelse rundt der. Er det ikke meget vind? Det er der. Det er ikke meget. Så der er vand i dammen. Masser af vand i dammen, hvis aldrig regn, der er kommet. Og trods der er masser af vand i dammen, så er der ikke så meget blæst. Der er lige en lille smule på møllen derovre. Men det er ikke nok til, at det giver røde flag. Røde flag, de er simpelthen bare ikke kommet op. Det er ikke nok uvejr til røde flag. Og ikke nok bølger til røde flag. Så dem er, de er bare blevet hjemme, de der røde flag. De er slet ikke blevet sat op endnu. Vi har lidt lavet i. Det er den hvide her, der dufter. Og man kan se det hele, det er jo pisse lækker grønt her i regntiden i Thailand. Regntiden er jo stadigvæk i fuld gang, her hvor jeg bor. Og der går noget tid nu, inden den er væk. Men det bliver mindre og mindre, at den giver af portioner af vand. Det er også fint nok, fordi bare det, vi kan få renset luften, det er jo dejligt i sig selv. Nu ser den der lille måge sgu da derhen. Den har sgu da, den har da en skade. Det er sgu en måge med skade. Det må det være. Ja, det er et eller andet. Den er nok flot ind i et vindue, eller ind i et træ, eller jeg ved sgu ikke, hvad den har lavet. Den har lavet et eller andet mystisk med sig selv. Nå. Men vejrudsigten er stadigvæk. Dyden Larsen i Udon. Det dumme svin, han har sat nemme bare smidt det helt store katalog op. Der har været gang i regnen, sådan det meste af dagen. Det kan han godt få trukket tilbage igen. Det kan han ikke være bekendt. Så det må vi se, om han kan få gjort noget ved til i morgen. Det skulle gerne være ordentligt vejr. Men det var sådan lige en vejrudsigt, en rundtur her hos Holm. Og så ses vi i morgen kl. 13, når det bryder løs med live video fra Udon og Phuket, sammen med Nai Han og Holm. Og så indtil da, må I hygge jer derude alle sammen.
Og så ses vi. Lige så snart. Vi får stået op. Der kommer noget, der skal belyses, filmes, oversættes og forklares. Så er jeg i hvert fald på. Og indtil da, der må I hygge jer, og så ses vi i morgen. Og simpelthen så den her måge, den har en skade. Så er vi godt for gode ved konen, for konen, hun er jo guld værd. Og hermed, så ses vi. Hej.